En af USA's allerstørste motorcykelattraktioner, det er Highway 1, i særklasse stykket mellem St. Louis, Obispo og så Monterey på vestsiden af Californien. Den her kystvej, den følger simpelthen klipperne hele vejen op, kilometer efter kilometer efter kilometer. Og her kommer man til at arbejde med det begreb, som amerikanerne de kalder for switchbacks, nemlig det her, hvor man virkelig skal ud fra side til side i svingene. Det er pragtfuldt, det skal opleves. Man skal ikke tage motorvejen, man skal tage det her stykke her. For sådan nogle veje her, det har man ikke i Danmark. Desværre. Sikkert. Åh, sådan skal det være. Ja.